Grunden til, at der kommer et brag, når man springer en ballon, er fordi der er to forskellige lufttryksforskelle. Den, der er inde i ballonen, og den, der er udenpå. Meningen med det her forsøg, det er at påvise, at overfladespændingerne i toppen og bunden af en ballon er mindre end i midten af ballonen, og derfor kan man punktere en ballon, uden det giver et brag. Når man hælder kogende vand i en flaske, så bliver luften nede i flasken varmet op, og varm luft det fylder mere end kold luft. Så det vil sige, når at vi så hælder vandet ud igen, så bliver luften kølet ned, og det gør så, at der kommer til at mangle luft nede i flasken. Og det, at der mangler luft, det gør, at der bliver skabt et undertryk, og det undertryk, det suger ægget ned i flasken. Helium er lettere end luft, ensbetydende med, at det er derfor, at vores ballon kan svæve. Vi binder derfor avispapir fast til snoren på ballonen, så at ballonen bliver tungere, så den ikke vil stige til værs. Vi varmer derefter ballonen op, så at heliumet i ballonen udvider sig, så ballonen derefter igen kan stige til værs.